Du lytter til en podcast fra Stemmer fra Ådalen, det originale medie om OB. Udsendelsen er bragt i samarbejde med Energi Fyn. De varme hvider er spist, og mens de fleste fynboer nok bruger den sidste store bededag på at bede til de højere magter om et nyt Odense Stadion, ja, så skal OB Superliga-hold gøre sig klar til søndagens udkamp mod Silkeborg på Jysk Park. Vi sætter fokus på opgøret i den her udgave af SFO Optakt. Mit navn er Martin Davidsen. Velkommen til. Hvor mange mål scorede du sidst i mødet AGF? Da jeg scorede 3. Hvor mange skåret du i dag? Jeg scorede også 3. Hader du AGF, eller hvad? Ja, det kan være, at Kasper Dalgas, han kunne have været god for OB det her forår her. Der er nu kun 5 runder tilbage af Superligaens kvalifikationsspil, hvor OB jo befinder sig, og på søndag så venter en tur til Silkeborg, der er kampstart kl. 14.00 på søndag, og det er selvfølgelig en kamp, som vi tager under behandling i dag. OB's første 5 kampe i slutspillet, det har givet 2 sejre, 2 uafgjorte og 1 nederlag, og nu skal OB altså møde alle 5 hold igen. Og hvad er der så egentlig på spil for OB? Ja, det kan være lidt svært at få øje på, for OB ligger jo nummer 8 med 36 point. Der er 5 point og en dårligere målforskel op til FC Midtjylland på 7. pladsen, og så er der hele 13 point ned til nedrykningsstregen. Så det ligner en sæsonafslutning sådan i ingenmandsland, hvor OB enten kan blive nummer 8 eller 9, og det er i hvert fald det mest sandsynlige. Det kan jo være lidt vanskeligt at, at hisse sig op omkring, men det prøver vi jo at gøre her i Stemmerfordelen. I hvert fald har vi i vores redaktionstråd talt om, at der er nok at holde øje med og tale om i resten af sæsonen. Altså for eksempel kan Jan Kuba Mintel ramme et niveau, der kan sikre OB det her store salg, som man kan geninvestere i truppen til næste sæson. Finder de unge spillere som Adelgaard, Breum, Gruppe, Slotsager, formen, så de kan spille sig endnu tættere på holdet i næste sæson. Ja. Hvordan udvikler Ali Mustafic sig og i forhold til en startplads? Og hvad med Frygkær og Sabi? Kan de blomstre op og gøre sig attraktive i forhold til et salg? Og så er der selvfølgelig hele den her spillemæssige udvikling, hold, selvtillid og udstråling, energien, som Martin Hansen tidligere har sagt. Og så er der jo altid OB's selvforståelse på spil. Man skal altid vinde de kampe, man stiller op i. Jeg synes, der er rigeligt at fokusere på. Masser af vigtige ting at spille om og holde øje med for OB ud over pointene i tabellen. Noget af det kommer vi måske ind på i den her udgave af SFO Optakt. Jeg har været i Ådalen og tale med Nathan Skytte, OB's finske spiller. Og så ringer jeg til Peter Brix senere i udsendelsen og hører om hans tanker om Silkeborg-kampen, men især sådan om hvor OB er lige nu her. Udsendelsen den er bragt i samarbejde med Energi Fyn. Dem omtaler vi grundigere lidt senere i programmet. Inden da, så vil jeg sige tak til alle jer, der er kommet ombord i Klub SFO. Vi nærmer os 190 medlemmer. Første delmål, det er jo 200 medlemmer, så det er tæt på. Og I skal have stor tak alle sammen. Marie, hun vandt ugens præmie, og der var en OB-bold med autografer. Og i næste uge, så trækker vi lod om en masse fede Albani-produkter. Og så er der selvfølgelig en masse andre fine fordele ved at være medlem. Så hop ind på obstemmer.dk/støt. Eller find linket i show notes. Det var obstemmer.dk/støt. Tusind tak til alle sammen. Lad os så komme i gang med programmet. Hvad skal vi sige til det her? Ja, det er optimalt. Jeg synes, at en tro på muligheden var til stede, hvis de kunne spille disciplineret. Det vi har været vindet til i dag, det er suverænt den største kamp i OB's historie. Inden vi går videre, så vil jeg lige minde om, at vi tidligere på ugen lavede en udsendelse om Odense Stadion, hvor jeg talte med en række personer, der har indsigt i eller holdning til stadion, og som jo trænger til en kærlig hånd i det her stadion her. I kan finde udsendelsen i jeres feed eller på obstemmer.dk. Nu skal det handle om Nathan Skytte, OB's finske offensivspiller. Han kom jo til klubben i januar på en lejeaftale fra Toulouse. Lejemålet det udløber til sommer, og det er endnu ikke på plads, hvad der så skal ske. Men altså efter en lidt svingende start, så har Skytte vist sig godt frem i de seneste par kampe, og han har både leveret mål og assists, og nu står han for 2 mål og 2 oplæg i sine 8 kampe for OB. Det er jo et meget pænt snit. Jeg var i Ådalen i onsdags, hvor OB havde en træning for de spillere, der ikke var i aktion i Future Cup tidligere på ugen.
Så det var en blandet landhandel af spillere, der efter forskellige spilleøvelser igen spillede ung mod gammel i det her intervalspil til sidst, hvor der er godt gang i den og masser af intensitet og sådan nogle ting. Igen, der vandt de gamle, altså de ældste spillere, de vandt, og de unge var meget frustrerede, da de gik fra banen. De skulle så rydde op, det var straffen for at tabe. Som 20-årig, så var Nathan Skytte jo på det unge hold. Så jeg skulle lige vente lidt på ham, men da han kom over til banden ved banen 1, så talte vi om hans fine form og om hans første måneder i OB. Og så spurgte jeg ham selvfølgelig også, om han kunne forestille sig at blive i OB efter sommerferien. Interviewet det foregår på engelsk, og lad os prøve at høre det her. Et godt, stort, fint spøgetræ. Det taber ikke så meget som et eneste blad, fordi der er nogle svin, der knopper sig op af stammen. Nathan, I'm looking forward to speaking to you because you've been in the headlines the last couple of weeks in OB with assists and goals. How are your own thoughts about this last couple of games from your own perspective? Yeah, personally, it's been good couple of games after an injury. So it's good to be back to playing and. It's good to get, of course, goals and assists personally, but of course a bit disappointed with the results that couldn't get 3 points from the last two games. But yeah. If you're looking back at your time in OB since you came in January, how would you describe these months in the club so far? I would say it's been good. It's been good. So I think I've got good into the team and everything with the outside football is going good and no problems with anything. So for me personally, it's been I think good couple of months here so far. And yeah. What was your thoughts about joining Odense on this loan deal from Toulouse? Why are you here? I was looking for options to maybe get the more playing time, to of course to get better player and to get some minutes under the belt. So I think it's been good that I came here, and it's good to be back playing. Big minutes every week, so that was like the main goal personally when I came here, just to get the playing time and to be a better player. Yeah. And what are your thoughts about the club now? You've been here for some months, and yes, the results have been so and so, but the training and the staff and the team members and yeah, the club in general. How do you think about it? I think it's a good club. Of course, we were a bit unlucky with the week. Didn't get to the top six. Top six. It was close call this year. And but like in training today, it was crazy intensity, and everybody was. If you look around, the losing players, they are not happy about that. So I think it's really good. Like a club and like an atmosphere to be. Like develop players and yeah, like that. So I think it's a really good club. Of also like outside of the football, like how they help me with the apartment and the bank accounts and so on. So I feel like it's a good place to be. Let's just talk about the last couple of weeks again. You said before you had a small injury before getting back to the squad. How do you feel now, and how do you feel about the role in the team? You're playing a lot as number 10, this position behind the attacker. What do you think about that? Yeah, I think that's my main position to play. Or if I have to say one position, I would say it's the number 10. But yeah, I think that's a formation that's good for me, and good for the team also. So I think it's been good to be back now and be ready to play the next games. And it's good to be fit. It's never fun to be outside watching everybody else playing and just being in the gym. And you're 100% fit now. Yeah. You just have to tell me a bit about that free kick goal against Lyngby a couple of weeks ago. Can you
talk us through it. How did you do it? Yeah, of course I got the free kick and then I knew that I have to shoot that one, and also there was substitutions coming on, so I thought that I was coming off. So that's also one reason why I wanted to shoot it. Okay. But it was good. Yeah, I just tried to get it over the wall, and luckily this time it went in. But I think the main goal there was just to get the ball over the wall and try to hit the target. There was I got the feeling that there was a bit of a discussion about who should shoot that free kick, but you won the discussion, I guess. Yeah, it's always one of those situations where everybody wants to shoot, but sometimes you just have to take the ball and shoot. And now you followed that game up with two assists against Horsens. I know the 2-2 result wasn't satisfying, but as we spoke about in the beginning of this interview, it must be good for you and important for you to make these goals and assists when you play as number 10. What do you think about that? Yeah, of course. If you play number 10, you're attacking player, so you need to score an assist also. So I think that's good also for the head to get finally some goals and assists for me personally. So I think it's been good now, and the confidence goes up, of course, when you do good things. So I think it's been personally really important to get to the score sheets. And now OB will play Silkeborg on Sunday, the last game you won 2-0. Now it's an away game in artificial grass. What are your expectations for that game? I think like last game they want to keep the ball now even more because they play home at an artificial, so it's gonna be a tough game. Maybe we will be without the ball some periods, a long time maybe. So I think it's gonna be just also with the head, just to keep sharp in every situation, and then when we get the ball, try to keep it a bit or counter attack. So I think it's gonna be a tough game away. And just one of my last questions here: your loan deal with Odense will expire this summer. Do you have any thoughts about the future from there? I haven't talked a lot, so it's hard to say at the moment anything. To be honest, I have no idea what's gonna happen. So. So I keep every door open. What about Odense? I know that the club doesn't have a deal with Toulouse about buying you or anything, but if that could be a possibility, would you be interested in continuing your career in this club? Yeah, of course. I know now everything here, so it's a one good option, I think. If there's playing time in Toulouse or playing time here or a deal here, so. I don't see why I wouldn't stay here. Det kan man ikke gøre noget ved, altså det er så hans måde at vurdere tingene på. Ja, vi må se, hvordan det ender med Nathan Skytte. Han er jo en af 6 OB-spillere, der har kontraktudløb til sommer, og jeg vil blive overrasket, hvis nogle af de 6 spillere fortsætter i OB efter sommer. Også selvom flere af dem ligesom Skytte udtrykker sig diplomatisk omkring muligheden for at blive. Udover Nathan Skytte, så er jeg ret sikker på, at OB siger farvel til både Aron Flanderson, Kenneth Sohota, Omar Djebali, Jørgen Sjelvik og Jeppe Tversgaard. For jeg tror, alle sammen har lyst til at prøve noget nyt og noget andet, men intet er bekræftet endnu, og det er jo i virkeligheden en udsendelse i sig selv, det her. Nu vil jeg lige flage for vores partner, Energi Fyn. De er med ombord i 2 månedlige udgaver af SFO Optakt i det forår her. Energi Fyn, de står bag Fyn Support, det her vidunderlige koncept, hvor man som kunde kan tilmelde sig og dermed støtte den lokale forening gennem sin elregning. Energi Fyn, de har tidligere på året sendt checks ud til mere end 600 klubber og foreninger på hele Fyn, så dem kan vi kun bakke op om. Der går også mange penge til OB's ungdomsafdeling på den måde her. Der er nemlig flere hundrede, der støtter OB gennem Fyns Support. Der er kommet en stigning på OB-støtter på 48% fra 2022 til 2023. Så der er en rigtig god idé det her. Læs mere om Fyns Support inde på obstemmer.dk eller via det link, der er i show notes. Lige om lidt så ringer jeg til Peter Brix for at tale om søndagens kamp i Silkeborg.
Sidst der vandt OB jo 2-0 på hjemmebane, og faktisk så har OB et fint tag på Silkeborg i den her sæson her. I efteråret der vandt OB 2-1 på udebane, og OB har ikke tabt mod Silkeborg siden foråret 2020. Det var de to mærkeligste kampe i nedrykningsspillet det år der, fordi OB tabte 6-0 på udebane og 1-3 på hjemmebane i den her betydningsløse kamp, hvor OB spillede med det meste af U19-holdet, der havde vundet U19-DM nogle uger forinden. Så, men det er jo længe siden, det er 3 år siden, at OB har tabt til Silkeborg. De seneste 5 indbyrdes kampe, det har givet OB 2 sejre og 3 uafgjorte kampe. De endte jo et alle sammen 1-1. Men der er altså en ny kamp på søndag. Det er jo et Silkeborgs tredje kamp på 7 dage, efter mandagens nederlag til Midtjylland i Superligaen og torsdagens nederlag mod OB i pokalturneringen. Det er der, Silkeborg står nu. Men hvor står OB egentlig? Og hvad kan vi bruge de her sidste 5 kampe til, som jagttager af OB? Det har jeg talt med Peter Brix om, og den snak, den afspiller vi nu. Har du en god taktik, som OB skal følge i morgen? Jamen, vi skal frem og spille vores normale spil, det vi plejer at spille, presfodbold hele tiden, og passe på selvfølgelig ned bagved. Nu kan jeg så byde velkommen til min gode ven og SFO-marker, Peter Brix. Hej Peter. Hej Martin. Ja, vi optager her torsdag aften. Vi skulle lige have den der pokalkamp med Silkeborg og OB overstået. Ja. De fleste, de kender dig jo. Ja, undskyld. Ja, hvad hedder den anden? Den er vel ikke engang færdig. Nej, og der er jo målermok i øjeblikket, kan jeg sige, min live score. Ja. Ja, det er rigtigt. det er nogle skøre kampe nogle gange, de der. Fuldstændig. Jamen, de fleste, de kender dig jo rigtig godt her fra Stemmerfordalen, hvor du har med siden begyndelsen, og du er OB'er gennem mere end 30 år, og så har du arbejdet alle mulige steder, blandt andet i DBU og i OB for mange år siden. Det var den hurtige introduktion. Ja, det er så fint. Vi skal jo tale om Silkeborg OB på søndag, men jeg tænkte, at vi lige kunne starte et andet sted, fordi hvad tænker du egentlig om den her sæsonafslutning i Superligaen for OB? De ligger nummer 8, kan ikke flytte ret meget i tabellen, hvis vi skal være realistiske. Kan du histe op over sådan en kamp på søndag? Altså, jeg har jo lært efterhånden, at man bliver nødt til at være ærlig og sige det, som man har det, og det kan jeg faktisk ikke. det kan jeg faktisk ikke. Jeg tror, at når kampen bliver spillet, og hvis der sker noget uretfærdigt, så kan man jo godt hisse op, men i bund og grund, så er det jo som vores kamp, eller vores sæson, er de 25 runder lange, og så, eller 28, eller et eller andet, og så begynder det bare at stoppe. Og så fader det ud. Altså det er jo hverken, der er hverken den store katastrofe eller den store jubel, så det er jo den der lavbosteg uden rødbede, vi får serveret hvert år. Så nej, altså sådan en kamp som på søndag, jeg kan også mærke det, når jeg var derude. Jeg er også typen, der heller ikke, jeg har heller ikke rigtig frygtet det der nedrykning. Nej. Så de sidste mange år, når vi har siddet i de her runder, så par som han... vi sidder jo ved siden af hinanden. Han har sådan lidt større puls med det der nedrykning. det er sådan et, altså, hvor han plejer at sige den gode mand, sådan, altså hvis vi nu taber de næste 7, og du ved, og Sønderjyske vinder de næste 7, og du ved, altså hvis, så er der en chance. Og der er nok sådan lidt, prøv at høre, vi vinder jo lidt en gang imellem, og så bliver det bare den der lidt fæsende. Ja. Ja, og den hedder jo, den er jo den sådan komplette OB-sæson lige nu, fordi når vi kigger på tabellen, jamen så har OB jo simpelthen, nu skal jeg lige finde mine papirer her, jamen så har OB jo simpelthen 9 kampe, eller 9 sejre, 9 uafgjorte og 9 nederlag. Så det er jo, det er et meget godt billede på det hele, kan man sige. Ja, det må man sige, det er meget, meget flot fordelt. Ja, og nu skal vi jo ikke sådan evaluere endnu, men hvordan tænker du sådan, at den her sæson har udviklet sig, det her forår her har udviklet sig sådan hen over de måneder, der nu er gået? Jamen altså, det er jo gået meget sådan, som man kunne forvente, kan man sige. Der er ikke sådan, man kan sige, vi havde lige lidt med Gigovic, lidt sådan, der var lige lidt jazz i gang. Ja. Med hele det der efterår, hvor der lige var 10 runder, men det, der møder man også, til min, altså min lille analyse af det, der mødte vi os også. Vi mødte også Lyngby 2 gange, og vi havde også nogle kampe. Vi mødte også, jeg mener det, FCK i perioden. Midtjylland. Midtjylland, men vi har faktisk lidt, både i starten og slutningen af sæsonen, der møder vi faktisk, kan man jo se nu,
retrospektivt, der møder vi faktisk de formstærke hold, der møder vi nogen, der faktisk er gode. Altså også bare det der med altså AGF i den sidste runde der, det er jo solid. Så det er jo også sådan, så det er jo det er også lidt en historie, det er også måske lidt noget kampprogrammer, nogle rytmer. Ja, det er sjovt at kigge på de første fem kampe i sæsonen, hvor OB jo lå til nedrykning der, og der møder man Nordsjælland, Randers, Midtjylland, AGF og Brøndby. Og det er jo så fire top 6 hold, og så Midtjylland, som jo også er gode. Og så de sidste fem her, inden vinterpause, eller efter vinterpausen, der er det Nordsjælland, FCK, OB, AGF og Randers. Så det er igen, det er så tre top 6 hold, og så Midtjylland, som også er gode. eller ikke Midtjylland, men nu sejler jeg her. Randers, ja, Randers. Så det er faktisk... Så der er jo faktisk fire top 6 hold, de møder her efter vinterpausen også. Så det var lidt min pointe, fordi man kunne hurtigt komme til, og det gør vi jo i programmet, så kigger vi jo på det og analyserer. Ja, de havde de her 12 kampe, hvor de kun tabte en og så rigtig gode ud egentlig, og sådan noget. Ja, og det kan man sige, måske har der ikke været, jo, så var der jo sådan, det bare lige var væk, og det ene eller andet, men i bund og grund har det måske bare været en sæson, der var... lidt per tilfældighed har haft de der rytmer, også på grund af et kampprogram. Sådan er det jo, det er ikke en hel forklaring, men det er i hvert fald en del af det, så jeg synes, det har været, nu kalder du nogle gange mig en kritisk stemme, eller en skeptiker, eller sådan noget, men altså, et eller andet sted, så er jeg bare sådan nogenlunde ramt der, hvor OB har landet de sidste 10 år. Det er jo, kan man sige, om der så kunne være lidt mere optimisme fra min side nogle gange, jeg har den jo også, jeg drømmer om det, men jeg synes jo bare, når jeg kigger på det, og så jeg kan ikke rigtig, det er jo selvfølgelig nogle marginaler, der også nogle gange gør det, men det er det jo så alligevel ikke, når det er over så lang tid. Det er der jo, kan man sige, det er der jo sådan noget statistik, der kan pakke op, at når det sker lige ud af 11 sæsoner, eller hvad vi vil være op på, i hvert fald sådan rent top 6-mæssigt, det ved jeg godt, det er jo kun... Yeah. I nogle af sæsonerne, det var en reel konstruktion, men jeg er sådan lidt, jeg er nok også, kan man sige, sådan lidt overordnet OB-deprimeret i forhold til, at det virker sådan en lille smule håbløst, altså i forhold til at svinge sig selv op til, at OB skal blive medaljekandidater fast og sådan noget, altså det er sådan, det virker bare sådan lidt, lidt trist, så det er sådan lidt en sæson, og vi fik, kan man sige, vi havde en outlier sidste år med en pokalfinale, ellers så plejede vi også at ryge lidt halsløjt ud. Det lykkedes vi så med at gentage igen i år, og så bliver det bare sådan lidt en lang sæson. Så er jeg heller ikke sådan... Det er sådan den ene ting, jeg synes egentlig, at stadionoplevelsen er fint, og det er dejligt at komme derude med de mange mennesker og sådan noget, men det, jeg er ikke sådan... Jeg kluselsker altså ikke den der... vores rekrutteringsstrategi, så det er ikke sådan et, det er ikke et hold, jeg knuselsker, hele den der strategi med at have, for eksempel at have en Gigovic, eller jeg har jo haft en lille smule med Tonk her, det her med, at ikke så meget hvor god han var, men det der med, at han spillede vanvittigt meget i en periode, og jeg synes måske, han fik for langt snor i forhold til, hvad han bidrog med, og så lige nu er han jo forsvundet fra jordens overflade. Ja, nu er han helt ude. Og det Og der er ikke nogen, der taler om det. Jeg synes heller ikke rigtigt, at I har haft det op. Ellers har jeg måske ikke hørt det så meget, Martin. Men det, for mig er det, at han forsvinder, det er jo min smerte med sådan en som ham, den ligger. Det er jo, at det er en spiller, der kommer ind med et CV, der lugter lidt af agent og lugter lidt sjovt. Og alt det her med, at han er handlet for 50 millioner, men han er jo knap i top 30 i Superligaen, så der er jo et eller andet, der er skørt, og så lige, når OB så kvalder ind, og det bliver lidt trist og sådan noget, så stempler han, hvad jeg kan tolke, totalt ud motivationsmæssigt. Ja. Og det er bare sådan lidt, det kan jeg bare ikke rigtig bruge, min klub skal bruges til det der, altså det bliver sådan lidt trist over. Ja. I har i talsæt, det synes det er rigtig fint snakke, der er det jo, det er en balance, men det virker, jeg glæder mig til at se, hvad Bjørn gør. Nu bliver det en lang snak, men du ved, hvad Bjørn gør til sommer. Ja, præcis. Ser vi 6-7 19-årige og et par, du ved, en kroatisk, du ved, Hajduk Split-spiller, som er kommet i unåde og har spillet lidt på Malta, og han er 23 og U21, gammel U21 anfører, sådan et eller andet, der lugter lidt af, hvorfor lander han i Odense?
og så får man lidt sådan noget gøjlershow, synes jeg. Det har jeg bare svært ved at se. Jeg kan godt se for mig, at det kan give noget mønt, men jeg har svært ved at se, at vi kan blive dygtige til at vinde noget i Superligaen med sådan lidt et salgshold, kan man sige. Men jeg ved godt, det er jo trenden i hele ligaen at lave salgshold. Det er jo også FCK's model, det er jo også at spille med U19-spillere, så de kan sælge dem. Ja. Det kan vi følge op på i Brix og Davidsen. Det synes jeg, det er mere passende, det her. Ja, præcis. Men det er jo rigtigt, fordi det nu tidligere i udsendelsen her, inden jeg ringede til dig, der prøvede jeg også at ramse op omkring nogle af de ting, som jeg har skrevet med de andre i Stemmerfodboldens redaktionstråd om. Altså det her med, hvad kan man egentlig holde øje med og tale om i resten af sæsonen? Altså, det var faktisk Morten Ohm, der skrev til mig, at han synes der var meget, han var spændt på i resten af sæsonen. Men det var også nogle ting, når jeg så kigger på det, det er også nogle ting, der peger frem mod næste sæson eller noget transfer, altså kan min til ramme et niveau. Hvad med de her unge spillere, Adelgaard, Breum, Gruppe, Slotsager, rammer de noget, så de kommer tættere på holdet næste år? Frøkær og Sabi, kan de blomstre op og blive attraktive i forhold til salg? Så det er måske det, der det handler om, og det er jo ikke så meget med OB at gøre i virkeligheden, hvis det bare handler om, at de skal sælges. Men når vi så står der på søndag i Silkeborg, og dommeren fører det op, så er det jo stadigvæk 11-11 og en Superliga-kamp. Ja. Og der er jo stadigvæk noget selvforståelse, og man skal prøve at vinde, og man skal slutte godt af og sådan nogle ting. Så der må jo stadigvæk, og det er vel også det, vi håber at se fra spillerne trods alt. Nu har vi også i Stemmerfordalen talt om det her med, at der er energi og ild i øjnene og alle de her ting her. Så det skal de jo også ud og bevise på søndag, tænker jeg. Helt sikkert, og vi sidder alle sammen og holder øje med dem lige til sidste kamp, altså hvordan præsterer de, og så kan man sige, ja, og så tænker man jo ind i den næste sæson, og så selvfølgelig skal vi slutte godt af, og jeg har det nok lidt sådan principielt, at indtil at vi kan nå Midtjylland, så synes jeg, vi skal spille fodbold for at vinde, altså det har jeg lidt sådan, at vi er tilmeldt i den bedste række i landet, og vi er der for at komme så højt op, vi kan. Så det der med at sidde og gange fremad, og så sige, at vi tager nok 3 ud de næste 4, så lad os tabe nummer 4 ud, så vi tager alle. Altså kan man sige, en sejr i Silkeborg for eksempel, og Midtjylland snubler, jamen så skal du op og vinde i Midtjylland, og det er jo lige pludselig ikke blevet. Det er jo ikke nogen bedrift efterhånden for ret mange. Jeg siger ikke, at det sker, men vi havde jo ikke... Det gjorde det sidste, Rubi. Ja, præcis. Altså, du havde jo heller ikke kunne skrive en bog om en kamp nede i Spanien for nogle år siden, hvis man rendte rundt med et mindset, der hedder, at vi ikke spiller for at vinde. Nej, præcis. Men jeg er også fortaler, men det er mere sådan strategisk, altså det, i forhold til at få sammensat en trup og sådan noget. Altså man kan sige, hvis nu vi taber i Silkeborg, og det begynder at hedde sig, at vi skal vinde de sidste kampe med 10 mål og målscorer, og vi skal slå Midtjylland 6-0 ud, og så vil jeg sige, jamen begynd os, er der noget, du kan bygge på? Er der noget, du ved i de der trupper, de har sat op for næste sæson? Jamen så prøv da at trække det i den retning. Men der vil jeg bare sige, i forhold til det, som du også sagde med Oben, altså jeg tror da meget mere, at man i øjeblikket tænker i salg. Ja. Altså, jeg tror da meget mere, det handler om nu at få sat Mintze op. Det er bare den der er bare gammel røvhul. Altså, i gamle dage, der havde jeg glædet mig til at se fodbold i alle runder, fordi at der havde logikken for mig været, at hvis Mintze, han gjorde det godt nu, så havde han jo et fantastisk indløb til næste sæson, hvor vi selvfølgelig skulle bruge hans gode evner til at blive bedre. Ja. Men nu er logikkerne bare, at hvis du har en dygtig spiller, så skal han ud. Præcis. Og det er som om, at det er ikke helt selvfølgelig, det er, at vi alle sammen er så spændte på det. Altså det er sådan lidt, ja, så er der jo nogen, så kører der en eller anden bankoverførsel til OB, og så har vi jo ikke Mintze mere. Altså det er det, der også er sjovt at komme ud og se. Ja, præcis. Så altså, jeg bliver aldrig sådan helt, jeg kommer ikke ud og tænder en romerlys, fordi vi sælger en spiller og går hen, og du ved at slå flitflak. Det er sikkert fint for nogle penge, og så kan de ryge ind i et eller andet OCE-regnskab og alt muligt. Men det er jo ikke sådan, at hvis vi får 70 millioner fra Mintze, så bruger vi 70 millioner på nye spillere. Det kommer jo ikke til at ske. Så det er jo sådan en... For mig set er det bare sådan en moderne logik, det der med, at det er skide sjovt at sælge fodboldspillere. Og det synes jeg jo... Det er det måske, når man spiller fodboldmanager, men jeg kunne også godt bare tænke mig, at vi havde et godt fodboldhold. Ja, præcis. Og der er vi bare, og det er jo bare helt okay, der er vi bare langt ned i fødekæden, hvor man kan sige, at
at FCK de vælger selv i noget højere grad, hvornår de sælger. Og casen med Minche, den er jo oplagt. Altså, når han er så har de spidskompetencer, han har, så kan du ikke... Og de ser ham hver dag til træning. De kan, nu siger jeg bare et eller andet, jeg har set ham træne et par gange. Lad os nu sige, at de vurderer, at han er en sådan en halv basogok fra OB. Der er jo altid risiko med sådan nogle unge spillere. Mm. Han er ikke en one-trick pony. Jeg synes faktisk, at han har en rigtig fin afslutningsfod og nogle gode fødder og sådan noget. Men han er jo primært pivhurtig, jo. Ja. Og man kan sige, hvis der er nogen, der... Hvis han ikke rigtig udvikler sig og sådan noget, så kan man sige, så kunne 70 millioner til Newcastle jo være et fuldstændig vanvittigt salg. Så det er jo... Det bliver man jo nødt til. Præcis. Så det er jo ikke det, jeg taler for, men det er bare sådan... Grundlæggende havde det da været fedt at have et par stykker af sådan en som ham. Ja, det kunne løbe rundt og... Det må jeg sige. Ja. Men hvad hedder det... Og det er jo også altså den her kamp... grunden til, at vi også netop hurtigt kommer til at tale om nogle andre ting end kampen på søndag, det er, fordi en ting er, at OB jo er lidt i det her ingenmandsland. Det er deres modstander jo så også med Silkeborg her. Silkeborg, de sad lige og kiggede på det, at det er jo faktisk... De har spillet 8 kampe i træk nu i Superligaen uden at vinde. Det kan man så lige have 2 pokalkampe mod OB med, så det er jo så 10 kampe i træk uden at vinde. Og er jo gået helt i stå, og det gør jo også, at der er den her lidt mærkelige dynamik i den her kamp her, fordi nu har OB jo lige for nylig spillet mod et par hold, der så slås for overlevelse. Silkeborg er jo lidt samme sted som OB nu, kan man sige. Ja, det er det jo. Jeg synes måske jo, netop, fordi de har solgt hele baduljen, som vi lige har snakket om. Måske har det været for voldsomt for dem. Men altså, vi skal heller ikke sidde og tale det mere ned. Altså, det er OB, der spiller. Vi godt nok sæsonen sådan lidt mere fise ud, men det, når kampen starter, så er det jo skide spændende. Og det, man kan sige, det er jo en historie stadigvæk i forhold til Silkeborg. Altså, der er 5 kampe igen, hvor man kan sige, 15 point. Jeg læste en rubrik den anden dag, hvor de talesætter, de begynder at kigge sig nedad. Man kunne sige, hvis OB og Horsens og Lyngby, hvis der var et af holdene, der var, hvor de andre tabte, eller de andre slog dem, sådan så at der var, altså du ved, nummer 5 i det her nedrykning eller kvalifikationsspil, var begyndt at få flere sejre. Altså, det er altid det med, når bundhold de mødes, så spiller de typisk uafgjort, og spiller hinanden ned nærmest. Ja, præcis. Altså, Silkeborg, de er jo... Altså, nu, jeg tror ikke på OB, det gør jeg virkelig ikke, men nu vinder de jo så i dag ret klart. Altså, Silkeborg, hvis de nu fumler mod os, så har de Lyngby hjemme, og Lyngby ser skarper ud, synes jeg, end Silkeborg. Ja. Og så skal Silkeborg til Horsens, og så har de Midtjylland hjemme, og så slutter de i Aalborg til sidst. Altså, jeg vil sige, det er den her kamp, og det er bare for at tage deres perspektiv, det er jo sådan en, hvor de tænker, at vi kan blive i Superligaen, hvis vi vinder over OB. Ja. Hvis vi møder op med det lille i øjnene, så kan vi godt, starte en noget større krise i Silkeborg. Det virker sgu til, at de er gået kold. Altså. Ja, der var en, der sagde, jeg tror, det var Emiliano, jeg hørte det, at de er begyndt at ligne... OB, der lige havde Ken Nielsen som træner. Altså det her. At det blev noget boldflytteri, uden rigtig at blive farligt, og mangel på kvalitet i felterne og sådan noget. Og man kan sige, at hvis OB vinder på søndag, så er det lige før, og det er jo ikke noget at juble over, men så er det lige før, at den der 8. plads så er sikker, fordi så er afstanden til Silkeborg for OB jo så 8 point, hvis man nu skulle vinde på søndag. Man har jo haft sådan en logik med, at de der hjemmehold på plastik, at de ligesom performede rigtig godt, men de har altså kun vundet 5 hjemmekampe ud af 13 i sæsonen. Vi har været oppe at vinde, og der er altså også andre tvivlsomme hold, der har, hvis vi skal sige, vi selv er lidt... Altså, det er ikke kun FCK, det er også Horsens, der tager op og vinder deroppe, og Viborg og Lyngby har vundet 2-0 derop, så det er ikke noget fort for dem. Nej. Som jeg lidt synes det var i forrige eller sidste sæson. Ja, præcis.
hvis vi lige hurtigt kigger på OB's hold, og vi optager som sagt her torsdag aften, så der kan jo ske noget til de træninger, OB har de næste par dage. Jeg var i Ådalen, Ådalen i går onsdag, og lurede jo lidt, fordi de har Bjørn Poulsen og Aske Adelgaard i karantæne, og der i onsdagens træning, der løb Mihailo Ivancevic altså rundt for sig selv, og han har jo været godt nok været på bænken i det seneste par kampe, men lige her onsdag, der lignede han altså ikke en, der kunne gå ind og spille 90 minutter på kunstgræs på søndag. Så har OB lige pludselig ikke ret mange forsvarsspillere igen. Nej. Hvis vi nu anser, at han ikke bliver klar, så kunne en startelver jo for eksempel hedde Martin Hansen på mål, Gustav Grubbe på højre bak, Tobias Slotsager, Jørgen Sjelvik i midterforsvaret og Nico Mikkelsen på venstre bak. Og så de øvrige på holdet, det er så de samme som forleden, Sværsgaard, Mustavic, og så Frygherr, Skytte, Minté og Sabi. Lad os lige tage forsvaret først, for det er jo en helt ny konstellation, det der, i forhold til, hvad de ellers har spillet med. Og de har ellers spillet med mange forskellige konstellationer, men den her, den synes jeg, der lyder lidt giftig. Ja, altså man kan sige, det... princippet burde det jo være, man kan sige det, jeg synes egentlig, Jørgen har leveret en ærlig indsats, selvom han givetvis er på vej ud. Jeg synes faktisk, han har leveret okay, ellers så skulle jeg til at sige et eller andet kæk med, at det måske ikke kun var ham, der ligesom var tvivlsom. Jeg synes egentlig, han har gjort det flot, det er jo ikke lige en oplagt starter for os, hvis alle var klar, men jeg synes både Jeppe virker til at være indstillet på at starte eller slutte super godt af. Frø synes jeg også er en god gænge, lidt op og ned, jo, som det er, men jeg synes han er 10% højere op i hans gennemsnitspræstationer, synes jeg. Jeg synes det går ser godt ud. Mindst synes vi han skal nok gøre det godt. Han har lidt revanche til gode skytte. Det ser også fint ud, og Sabi ser... Så ja, det er ikke sådan en katastrofe. Man kan sige, når vi begynder at skifte, skifte på holdet, så kan det være, at det sker lidt. Ja, for mig at se, der handler det meget om, hvordan Silkeborg kommer ud. Fordi hvis de kommer ud og er i deres bedste udgave, så tror jeg bare, vi taber en lidt træls kamp derop, hvor vi ikke rigtig ser bolden så meget. Men hvis de ligner sig selv, som de har gjort de sidste mange kampe, Så ser jeg egentlig ikke så store problemer i det. Selvfølgelig, Jørgen, han er måske ikke den bedste i det der spil rundt om sig. Altså, han er der, det er ikke altid, han lige har kigget i bakspejlet, når de løber rundt bagved ham, og det kommer lige til sådan et sted der. Men jeg håber, at Mikkelsen for eksempel, han tænker, okay, jeg vil ind og vise, jeg vil med, jeg vil gerne blive OB. Så det ikke er 15 spillere, vi skal have med til sommer, at der bare er nogen af dem, der tænker, jeg kunne godt tænke mig at slås lidt for at blive i den her klub, og gøre mig bemærket, så at han leverer en solid indsats. Jeg kunne egentlig godt lide ham, da han spillede fast, så... Nu er der, må der jo være nogen i forhold til den anden bak der nu, vi skal ikke gennemgå alle spillere nu, men jeg vil godt lige have dit take på Gustav Grubbe, fordi jeg har lagt mærke til, at der er lidt kritisk blik på ham i øjeblikket fra både nogen her i SFO, men også når vi kigger rundt på blandt i fankreds og så videre. Hvor ser du egentlig ham henne lige nu? Ja, jeg kan helt vildt godt lide ham, og jeg er nok bare sådan i og med, at jeg ikke er hissig, og jeg ikke er sur på OB, så har det sådan lidt, jamen han er bare nede i et ungdomsstykke, og jeg synes, han skal jeg kan også se, at træneren giver ham tillid, og lader ham blive ind og få nogle kampe. Jeg synes der, han er jo ikke nogen super offensiv driblebak, men jeg har lagt mærke til, at han er kommet lidt mere med frem. Han har slået mange indlæg, mange skæve indlæg, eller sådan har de fremstået, men det virker også til, at der ikke rigtig er nogen sådan særlig skarp plan for løbende på indlæggene, så det virker lidt til, at de bliver hældt i feltet. Men jeg synes, han har ikke spillet sine bedste kampe, synes jeg, men jeg synes også, det kan også hurtigt blive den der lidt hets med, når de så dykker de unge. Og det samme med Slot, sagde jeg, der er nogen, der synes, han har gjort det fantastisk. Det synes jeg egentlig ikke. Jeg synes, han har haft mange ups and downs. Men omvendt, så har jeg også bare sådan lidt, jeg synes bare, vi sætter virkelig ind i banken med sådan en gut som ham. Ja. Altså, at han, øh,
han får lov at opleve, hvad der sker, når man laver nogle småfejl, og når man bliver presset lidt, eller næverne. Altså, han har måske også nogle næver med sig, fra kamp til kamp og sådan noget. Han vokser helt vildt i øjeblikket, det er jeg sikker på. Så de folk, der, dem vil du hellere give længere snor, end lad os tage Tonga-eksemplet igen. Det der var min udfordring med Tonga, det var, at han spillede jo fast hele tiden, uanset hvad. Ja. Uanset om han, for mig at se, spillede han jo... Han har lavet det der sindssygt flotte mål, det er årets mål i Odense, men og det er sådan lidt, det er jo fordi jeg lidt fordomsfuldt konkluderer, at på baggrund af hvad han har lavet i hans karriere og hans CV og sådan noget, så er han ikke knusforelsket i Odense. Nej, præcis. Præcis. Og jeg stod også nede på stiften en dag, hvor den første kamp, hvor han ikke var inde, og hans udstråling, han stod jo en meter fra børn, der gerne ville have en high five og sådan noget, hans udstråling, og det er bare mig, og det er slet ikke for noget hate. Jeg synes egentlig, han har kæmpet og sådan noget, han har spillet, altså i virkelig, altså jeg synes måske ikke, han har vist sig meget offensivt, men han kæmper for det, men han lignede en, der havde dårligere attityder end Bernard Mendy, som jo, jeg ved ikke, Bernard Mendy, han må have fortrudt i samme sekund, han skrev under, for han virker jo en, der havde at være ondt. Ja, præcis. Jeg synes jo egentlig, at man burde jo i princippet også få Tonga på banen. Altså, jeg synes egentlig, det er mystisk, at han... Det er meget altså, mystisk. Han må have, ja, for altså, mit take på ham var, at han burde måske være lige kommet lidt ud en gang imellem, lige lade Breum prøve at få en kamp, og så han spillede bare lige sådan 13 kampe i træk, eller et andet, hvor jeg synes, jeg ikke så ret meget. Og det var egentlig bare det, der var mit sådan... Jeg synes egentlig, han leverede okay. Og nu synes jeg, det er vildt nok, at han så ikke må komme ind. Ja, præcis. Fordi han er også med, som de også, når jeg diskuterer det med Dalsløkke og Daniel, og det er de jo helt ret i, han har, og også Meyerhofer, at han har jo et defensivt udgangspunkt, hvor han er med til at sætte en prop i. Og det er bare sjovt, at nu er det bare helt passé, og nu vil man hellere spille med en finde, der er i fem uger mere. Ja, præcis. Så det, der er et eller andet der. Men han, det må vi prøve at undersøge lidt. Jeg var i hvert fald også til en træning for nylig, hvor de spiller det her 11 mod 11, hvor det starter, der skal spille mod reserverne. Og så starter det med at være Musa Jovara, der er reserve for reserverne. Altså, de er jo for mange. De var 12. Ja. Så der er en, der skal sidde ud, det er Jovara. Da han så skal ind på et tidspunkt, så er det Tonga, der skal ud. Så han er altså gået fra, som du siger, ved at starte, fast starter, og til at være, hvad må det være, 23. mand. 23. mand. Ja. Og det er jo noget med, hvis man... Ja, og det er jo det, jeg synes, I skal... I kan jo prøve at snakke om det, Martin, med os Dalsløkke, der ser træningen, hvad det er, der er sket. Altså, der kan også være en skade, det kan være, han har sagt noget dumt til en træning eller et andet, men han er jo trods alt på kontrakt og skal jo præstere. Altså, han får da sin løn, så ja, det er bare mine fordomme om de der lidt eksotiske spillere, det er, at når the shit hits the fan, så er det typisk ikke lige dem, der bløder for trøjen, og det, ja, så det, og det, du kommer det til at lyde som, og det, jeg synes egentlig, jeg prøver at være nuanceret omkring ham, det er slet ikke bashing, det undrer mig bare egentlig over, at han ikke får lov at spille lidt. Ja, præcis. Han har spillet sig af, jeg synes faktisk, han startede foråret okay, faktisk ret godt i de første par kampe, så det er sådan... Og omvendt så sukkede vi jo længe efter Jakob Breum, men han virker jo til nærmest at blive skiftet ind som en af de første nu, lige pludselig, i forhold til, at han så var ude i kulden. Det kunne jo være sjovt at se, nu kan jeg, og det synes jeg er fair nok, at man nu er der jo gået salgsshow i det med Minze, og han skal spille, og han er også vores bedste mand offensiv. Men det kunne da være sjovt at se, altså igen, frø centralt, og så spille med Breum fra start. Ja. Nu spiller man en meget sympatisk, hårdarbejdende finde. Som der er et interview med i det program her, det vidste du ikke, men det er der. Nå, det vidste jeg ikke, nej. Så, jeg var nede til træning, og han virker enormt sympatisk, og jeg har slet noget ondt at sige om ham, andet end han jo... Jeg kender ikke kontraktet. Nej, og det ved jeg faktisk ikke. Altså, jeg ved ikke, om det er nogen, som en gut, som OB overvejer at lave noget med. Der er jo i hvert fald ikke nogen option, har OB jo tidligere fortalt. Så det er noget, der skal forhandles forfra, hvis det er. Ja,
Og det er bare det, så sidder man jo helt gammelromantisk og tænker, hvad med vores egen knægt, som leverer noget, der minder om det, som Skytte kan levere. Men altså, sådan er det. Og det, man kan sige, det er sådan noget, det er givetvis det, som Ome også har kunne gejle sig selv op til. Ja. Det er jo det der, hvem er starter? Ja. Får vi Tomka ind igen? Ligner han en, der lige har skulle være nede nulstillet motivationsmæssigt? Er han der igen? Breum, når han kommer ind, kan vi få et mål for ham? Og sådan noget. Det er jo det, vi skal glæde os over, hvis det er sådan noget, der sker. Eller Slotsager, pakker han lige, ham med den Silkeborg-gutten der, pakker han lige ham ind, så kan man jo bygge på det. Ja. Så det er jo, der, for os, der følger meget med, vi skal nok, der skal nok være noget at kigge på. Ja. Det er da også et træningskamp, for fanden. Det er jo en super luksus træningskamp, så selvfølgelig. Det er godt. Okay, Peter. Ja. Så til sidst, så får du også lov til at byde på... på et resultat i den her luksustræningskamp. Hvis vi døber den lidt. Jeg tror, jeg hørte også, jeg har snakket den anden dag. Jeg er sikker på, at der kommer til at være gang i den. Jeg tror, at OB vinder 4-2. Okay. Det vil være en kamp, vi kan huske, så, hvis det var. Hvis jeg rammer den, Martin, så er vi enige om, så kan jeg vinde en kop, eller kan jeg ikke? Jamen, jeg tror, jeg kommer med Brunsviger personligt til dig på mandag, hvis det er. Jeg har ikke tænkt 2-2, men nu har jeg jo set pokalsemifinalen. Jeg tænker, målene brager ind, så vi vinder 4-2, og Tonke, han skal nok score sammen med Breum. De kommer begge to ind og score, det er stærkt. Det er godt. Tak for det, Peter. Ja, det er godt, Martin. Og ja, AGF, det er dem, vi hedder rigtig meget. Tak for snakken til Peter Brix. Nu er vi nået til vejs inde i den her udgave af SFO Optakt. Vi har ikke lige fået ringet til Silkeborg den her gang, i og med, at de har spillet i de dage her, hvor vi har optaget. Men tak til Energi Fyn for at være med ombord som partner. Tak til jer, der er med i Klub SFO. Det er altså obstemmer.dk/støt. At man kan blive medlem derinde, det koster 59 kroner om måneden. Tak til alle jer, der lytter med. Uden jer var vi ingenting, så det skal I have stort tak for. SFO er tilbage mandag, hvor vi taler om Silkeborg OB-kampen her, og tager en ny status på rigets stillstand i Odense. Mit navn det er Martin Davidsen. Du har lyttet til Stemmer for Ådalen. På genhør. Du lytter til en podcast fra Stemmer fra Ådalen, det originale medie om OB. Udsendelsen er bragt i samarbejde med Energi Fyn.